Hej og velkommen til Elle Belle Børn Fortælle. Mit navn er Kate Offenberg, og jeg elsker at finde på historier. Og det her er min ven Flik. Han er en sød og skør flagermus, der bor på mit loft. Vi har fundet en magisk fabelmaskine, der kan gøre dine historier levende. Ret vildt, ikke? Ja. Så hvis du elsker at finde på historier, eller bare gerne vil høre en, så lyt med, for nu starter Belle Børn Fortælle. Hej med jer, og velkommen til min podcast. Jeg er lige på vej op på loftet. Flik han fløj op for en times tid siden, og jeg tænker, jeg heller lige må se, hvad der er, han er gang i. Hej alle sammen. Der har vi jo vores 2 edderkoppevenner, Krible og Krable. Hvad er det, I laver? Skal I lave en hemmelig klub, hvor I kan fortælle vittigheder? Og I mangler et klubhus. Wow. Er det så det, I er i gang med at bygge lige nu? Kan I ikke blive enige? Aha. Så Flik, du vil gerne have, at klubhuset er op under loftbjælken, så du kan flyve ind i den. Og Krible og Krable synes, det er alt for højt. De kan ikke kravle derop hver gang. Så hvor vil I gerne have klubhuset? Nede ved gulvet et sted, så det er nemt at kravle ind. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Det er ellers en god idé, I har fået. At lave noget sammen med andre. Det kaldes at samarbejde. Og det betyder, at man lytter til hinanden, deler idéer og giver plads, så alle kan være med. Okay, jeg har en idé. Hvad nu, hvis I laver et klubhus med 2 indgange? Flik har en dør højt oppe, så han kan flyve ind. Og Krible og Krable har en dør nede ved gulvet, som I kan kravle ind af. Så er der både en dør til dem, der kan flyve, og dem, der kan kravle. Den idé kunne de vist godt lide. Så, nu lyder det som om, der er en historie i maskinen. Kan I ikke tage en pause for alt det byggeri der, og så lad os høre en historie sammen? Lad os se, hvem det er. Nej. Så tager jeg lige den her knap. Ej, det her duer ikke. Flik, du må hellere komme herover og starte den maskine. Det var bedre. Maskinen har valgt en historie. Lad os høre, hvem det er. Hej, jeg er lillebror Viggo, og jeg er 4 år. Jeg hedder Holger, og jeg er 5 år, og jeg er storebror til Viggo. Hej Viggo og Holger. Tusind tak, fordi I har sendt en historie ind til min magiske fabelmaskine. Og det lyder som om, det er en historie, I har lavet sammen. Det er da en virkelig god idé. Den vil jeg glæde mig til at høre. Flik, han skal bare lige have delt nogle skumfiduser ud. Jeg kan se, at han har sat gang i sin skumfidusmaskine. Vi er jo selvfølgelig også lidt ekstra i dag. Og der skal jo også være skumfiduser nok til 2 sultne edderkopper. Er I færdige? Det var godt. Lad os starte maskinen. Vi skal fortælle en historie med Afrika. Og så var der en stor mand med, der var mega stærk. En mega mand var mega muskler. Selv tak. Og så var der en sø i Afrika. Og så var der 3 flodhester. Og den ene hed Søren. Og den anden hed Ruttemøren.
Og den anden hed Brunsøren. Det var en god fiskegryde, vi fik i går, var. Lige hvad min mave havde brug for. Så var der en af flodhestene, der hedder Søren, som havde ham der pruttede meget. Han skulle ud og drikke noget. Jeg må hellere tage noget vand til den mave. Jeg er også blevet tørstig. Og så kom der en krokodille. Og så æd den en flodhest, og så sagde det, hops! Hvad er det, du laver? Så sagde flodhesten, au min hale! Min hale. Hvor er den egentlig henne? Krokodillen havde jo nemlig bidt flodhesten i halen. Hvor tarveligt. Og så blød den ikke også. Så blød den på halen, fordi halen var faldet af. Hey, hvor skal du hen? Kom så tilbage, din frække krokodille. Og så skulle han hen og hjælpe doktoren. Og så doktoren sagde, kan jeg lige få den igen? Men, hvad skal du med ballonen? der kom en ny hale ud. Nej, en ballonhale. Den er flot. Og så skulle de ud og feste, fordi at flodhesten blev så glad. Og skulle alle Afrika-dyrene med. Og så slutbrud. Nej, ikke slutbrud. Og så kom der en kæmpe krokodillen, og den æd hele byen værte. Men ikke doktoren så. Men hvis den bøder hele, så kunne den gøre den lille. Jeg siger noget. Og så blev den alt for tyk. Den spiste så meget, at den blev så tyk, at maven springede op. På krokodillen. Jamen, så blev den lille jo. Godt. Så var alle venner. Ja. Så kommer med alle. Mange tak for den historie, Viggo og Hugo. Jeres historie foregik i Afrika, og der var masser af dyr. Allerflest flodheste. Og det var godt nok nogen, der pruttede meget. Særligt ham Søren. Og så kom der lige en krokodille og hapsede hans hale. Og så var det jo heldigt, at lægen kunne lave en ny ballonhale til Søren. Den blev han vist ret glad for. Hvor var I bare gode til at fortælle historien sammen? Det er jo lige præcis det, samarbejde handler om. At give plads til alles idéer, blande dem sammen og lave noget, der er endnu sjovere, end hvis man havde gjort det selv. Det er virkelig godt gået. Wow, er klubhuset blevet færdigt? Det er blevet flot. Og så kan I sidde der og fortælle vittigheder. Hvad siger du, Krible? Hvordan man får en fisk til at grine? Det ved jeg ikke. Ved du det, Flik? Man putter den i kildevand. Ej, den var god. Okay, jeg har også en. Hvilken frisyre har en kagemand? Slikhår. Vi må hellere runde af for i dag. Tusind tak til Viggo og Hugo. Mig og Flik har elsket at høre jeres historie. Tak for en fed historie. Vil du have mere Elle Belle børn fortælle?
Så gå ind på ellebelle.dk eller følg mig og Flik på de sociale medier, så ved du altid, når der er et nyt afsnit ude. Tak fordi I lyttede med. Er du også fuld af fantasi og historier, så skal du sende din historie ind til mig. Det er mega let. Du skal bare bede din mor eller far om at optage din historie på deres mobiltelefon og uploade den til maskinen. Der er link på hjemmesiden og i beskrivelsen af podcasten. Hej hej! Tak for at se med. Kunne du lide den her video, så giv den et like eller abonner på kanalen. Husk, at du på ellebelle.dk kan finde en masse gratis ekstra materiale.